Kan man overhovedet som dansker lære grønlandsk? Det korte svar er, selvfølgelig kan man som dansker lære grønlandsk. Og så er der jo en masse mænder, og det første er, at grønlandsk er væsens forskelligt fra dansk. Det er jo ikke noget til fælles med andre latinske sprog. Så man skal regne med, at det tager. Det koster blod, sved og tårer, men det kan lade sig gøre. Og man skal huske på, at mange af de parlørfraser, hvor langt er der hen til biblioteket, eller det var en lækker kage. Sådan nogle parlørting vil jo altid gøre lykke på den korte bane. Men hvis man så skal mestre sproget fuldkommen, så skal man nok kaste et par år efter det. Som man populært siger, så skal man bosætte sig i en bygd, hvor man er tvunget til at tale grønlandsk hver dag. Er der nogen genveje til at lære at forstå det? Enten det, man læser, eller det, man hører? Jeg tror, genvejen vil være at finde sig en rigtig god memoteknik. Det vil sige, nu har jeg selv haft meget glæde af Oddbjørn By og hans bog om memoteknik. Der er sådan noget med, at man husker ting ved at putte dem ind i nogle ruteplaner, fordi at den menneskelige hjerne er meget god til at huske rum og ruter, fordi det har man skulle siden stenalderen. Så det her med, hvis jeg skal huske 10 ord for eksempel, jeg vil huske 10 endelser på et ord for eksempel, så gør jeg det, at jeg putter dem ind i en ruteplan, hvor jeg starter ud på parkeringspladsen. Der sætter jeg endelsen bunga. Det er en bunke. Så forestiller jeg mig, at jeg har en bunke ud på min parkeringsplads. Og så kommer jeg ind i entréen. Og inde i min entré, der står der en butik. Og det er butit, det er endelsen for du. Og så kommer jeg ind i køkkenet, det næste rum. Der står der en og rører i en wok. Og det er endelsen wok for han og hun. Og så videre. Den slags memoteknikker, tror jeg, der kunne hjælpe en. Og så kunne man også gøre det her med at putte et ord ind i et rum. Jeg vil gerne huske et ord, der starter med P for eksempel. Og så husker jeg, at de ord, jeg skal huske med P, dem har jeg i min eller på min parkeringsplads. Så for eksempel ordet bigoré, dygtig, som starter med P, der forestiller mig, at ude på min parkeringsplads, der står der en dygtig en og siger bigoré, for eksempel. Så husker jeg, at det starter med P. Det kunne være en måde, altså memoteknik. Bevidst at arbejde med memoteknik. Så den anden genvej er selvfølgelig, at man siger noget og bruger det ud i virkeligheden. Fordi så har man pludselig en eller anden reel grund til at lære det. Så selvfølgelig handler det om at komme i gang med at bruge det mest muligt. Når du har lært dig sådan en mnemoteknik, for eksempel din tur fra parkeringspladsen og ind i huset, hvordan bruger du det så? Går du så og husker på det og hører dig selv i det, eller hvad? Jamen, jeg behøver ikke at repetere det så meget, når jeg først har puttet det ind i sådan et rum. Fordi så skal det nærmest bare smides derind én gang. Og så kan man sådan lige tænke, hvad var det nu, jeg havde i mit køkken? Det er faktisk en metode, synes jeg, der ikke kræver så meget repetition. Hvordan kom du i gang med at lære grønlandsk grammatik, og hvordan lærer du mere grønlandsk grammatik nu? Ja, altså jeg startede med at studere eskimologi i København. Og der havde vi jo en grammatisk tilgang til det. Så vi havde slet ikke det der parlør grønlandsk. Så vi kunne ikke sige, vil du række mig saltet, da vi gik ud fra universitetet. Men til gengæld så kunne vi analysere ordene sønder sammen i alle de her mange tilhæng. Jeg tror måske, at den her analytiske bevidsthed om sproget, det er ikke den, man lærer at tale det hurtigst af. Fordi
at det jeg tror man lærer allermest ved, det er at man har nogle følelser for det man selv står og siger. Og når det er ren fornuft og analyse, så er det sværere at huske ting, og det tror jeg endda også, at det er videnskabeligt og pædagogisk bevist, at hvis man ikke føler noget, så er det svært at huske det. Hvordan har du lært nye ord, og hvordan lærer du nye ord nu? Nu er jeg efterhånden kommet så langt med det grønlandske, så at de begynder at lyde bekendt, og at jeg kan... For eksempel, hvis jeg ser, hvad en opvaskemaskine hedder, så kan jeg se, når en opvaskemaskine, det er noget med stammen at vaske op, og så er der tilhæng, der betyder et sted, hvor jeg kan vaske op. Så på den måde er det blevet lettere at lære nye ord, fordi at jeg kan genkende nogle stammer. Hvorfor en del af det grønlandske er sværest for en dansker at lære? Er det ordforrådet, eller er det udtalen, eller er det endelserne, eller hvad er sværest? Det er selvfølgelig afhængig af, hvem man er. Udtalen, som sagt, som Per Langgaard siger, men der er egentlig ikke ret mange lyde i det grønlandske, bortset fra den der ra og hl læsbelyd, men den har vi groft sagt også i dansk, når vi siger klister. Men udtalen er burde ikke volde det største besvær, hvis man tog sig lidt sammen. Men det skal man jo så, fordi at nogle gange er det vigtigt, at man udtaler dobbelt M, hvis der står dobbelt M og dobbelt T, hvis der står det, fordi ellers så risikerer man at sige et helt andet ord, men det er jo ikke anderledes end dansk, hvor vi siger giraføl og giraføl. Så der er pludselig kæmpe forskel på, om der er et F mere eller mindre. Og det er det samme på grønlandsk. Men i forhold til, hvad der er svært at lære, eller hvad sagde du, hvad der var, så tror jeg måske, at man bliver overvældet af, hvor mange endelser der er på et almindeligt verbum eller udsagnsord. Og nu er det jo så gået op for mig, at der jo egentlig er et helt logisk system i de her bøjninger. Og at hvis du skifter et, der hvor der står et A, så kan du skifte ud med et U eller I, og så får du for eksempel... når hvis måde, hvis det er u, og at måde, eller participial måde, hvis det er et i. Så nogle gange, så skal man egentlig bare ændre et enkelt bogstav, og så får man pludselig en hel masse bøjninger for æret. Så man skal ikke lade sig overvælde af, når man slår op i en grammatikbog og ser alle de her endelser, og tænker, at det er jo fuldstændig umuligt. Der er det, at man skal stå koldt vand i blodet og se systemet i det. Men jeg tror måske, at det er en af de hurdler, der er. Det er at få lært sig de der endelser på verbet. Og så er det nogle gange, at man siger tingene på en anden måde. For eksempel, hvis jeg siger, tak for gaven, det var lige det, jeg manglede. Så vil man på Grønland sige, tak, det var mine manglede nogle. Og der er ordet jo så sat anderledes sammen. Eller hvis man skal sige en, som jeg har mødt på grønlandsk, så vil man sige, min mødte en. Og sådan nogle ting, det tager tid at forstå, at man siger tingene på en helt anden måde, og man kan ikke bare oversætte et ord og danne en sætning. Og der skal man kende til de der mekanismer. Og det er nok også en ting, der tager noget tid at lære. Hvor lang tid tror du, der går, hvis man går i gang med at lære grønlandsk, før man begynder sådan at kunne forstå lidt af det, man læser rundt omkring, og lidt af det, man hører rundt omkring? Der vil ikke gå særlig lang tid, inden
at du er lidt med, og især hvis du bor i Grønland, så siger man jo, at et sprog, hvis du kan 500 ord på et sprog, så kan du sådan begå dig nogenlunde uden at dø, ikke? Det er nok til, man kan klare sig. Og hvor lang tid tager det at kunne 500 ord? Ja, det kommer så an på, hvor systematisk man er, men så vil jeg sige, måske et halvt år, så må du da have et ordforråd på 500, og så begynder det at ligne noget, ikke? Og så kan man jo blive ved i årvis og udbygge sit kendskab til grønlandsk.